Altså han har måske sammen med Jury været de to mest i øjnefaldende profil. Også en mand, mange taler om ham her, Ernest Nuamah. Han har altså ikke været skadet eller på andet til venstre. Nuamah indlæg, lidt svært. En af klubbens egne spillere, som man har et par dage siden. Ser i toppen af. Kommer på bolden i en kontra som den her. Nuamah. Det er stoppet. Vi lader sådan. Skabe chancer uden at kunne blive. En kæmpe fejl dernede fra Lukas Lund. Der ligger Nuamah. Han er nødt til at vippe lidt rundt med den. Nuamah forsøger at skabe noget. Vatsen stadig Diomande. Og der ligger Nuamah. Ingen Vatsen stadig Diomande. Og der ligger Nuamah. Guldfuglen. Og det er Diomande. Det er Ingen Vatsen, og det er Ernest Nuamah. Og det er på bedste nordsjæl. Diagonal aflevering ud til målscoren Nuamah. Og Bunde, der kommer afsted i tide. Forsborg skole. Sigtet af Ibrahim Said fortsætter. Nuamah og Bundgaard. Værsgaard og Nuamah. Gerne vil have bolden. Ja, han i venstre kalder på den. Viborg forsøger at lukke vinkler og aflevere. Nuamah. Det er en lækker Osman, men også problemer i afspillet med fødderne. Nuamah, så skal det 2-1 til FC Nordsjælland. Det var næsten også en utopi at blive ved med at tro på, at det ikke ville blive straffet på et tidspunkt. Dobbelt målskytte, Ernest. Nemlig at det var Viborg, der kom bedst fra land. Første halvdel af første leg var Viborg bedst. Sådan helt over til Frese i første omgang. Dobbelte målskytte Nuamah. En 3-4 nye spillere. Her var Nuamah. Fuldender sit hattrick. Meget herligt sparket ind af Ernest Nuamah. Og nu begynder Jan Laursens telefon at ringe endnu mere, hvis det ellers er muligt. I forbindelse med ham her, det er Markus Ingvardsen, der tager bolden til sig stille og roligt. Og mod. Hest. Det er jo en god måde at forsvare sig på. Ja, det er vel den bedste. Hattrick med jeren. Spørgsmålet, hvad han er ved at spille sig ind i.